Hvis du er lige så vild med pastelfarver som mig, så skal du bare se mit merchandise. Vi har blandt andet hoodies, kros, klistermærker og muleposer, og alt det kan du finde på beduna.dk. Vi er tilbage i Planet Zoo igen, og jeg er simpelthen nødt til at starte dagens video med at have vores zoologiske have på pause. Fordi lige nu kommer nok til at være det eneste tidspunkt, hvor vi har navngivet alle høns. Fordi de laver hele tiden nye babyer, og der er virkelig mange høns. Og i dag der er hønsene altså blevet navngivet efter Pokémoner. Det er et tema, vi har haft op rigtig mange gange til andre dyr. Men så har der ikke været så mange af de dyr til, at jeg har tænkt, det har givet mening. Fordi der er virkelig mange Pokémoner. Så jeg håbede virkelig på, at der var nogen, der ville foreslå Pokémons. Det fortalte jeg også til Trendnik. Så foreslog hun selvfølgelig Pokémons, men der er også flere, der har skrevet det efterfølgende. Så det sætter jeg selvfølgelig pris på. Så jeg har simpelthen bare taget min rækkefølge. Der er Bulbasaur, Ivysaur, Venusaur og alle dem der. De er der hele vejen ned. Og så er vi nået ned til Ninetales. Og Ninetales, det er Pokémon nummer 38, og det betyder lige nu, at vi har 38 høns. Men lad os få sat den her zoologiske have i gang, så vi kan komme videre. Jeg har faktisk ret store planer for i dag. Fordi jeg tænker, vi skal lave et habitat til tre forskellige dyr. Egentlig så lød forslaget på, at vi skulle lave et habitat til de skotske højlandskvæg rundt om restauranten her. Men så så jeg, at køerne kan godt lide at gå sammen med fårene, og de kan også godt lide at gå sammen med gederne, og også flere andre. Men jeg tænker, tre dyr i et habitat, det må være godt. Så jeg tror, vi prøver at lave et habitat til tre forskellige dyr i dag. Og det har vi jo ikke prøvet før, i hvert fald ikke her. Jeg kan ikke huske, om jeg nogensinde har gjort det før. Da jeg kom ind i dag, der havde jeg sådan 42.000 bladpoint. Jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg har dem fra. Nu har vi 33 eller knap 34.000 tilbage, så jeg har købt lidt. Jeg har blandt andet købt en ged, tror jeg det var, til 7.500. Nej, det er får. Et får til 7.500 og et får til 4.500. Altså, hold da op, og siden der har jeg solgt tre løver. Åh, det er jeg ikke sikker på, jeg har. Men altså, hvad jeg kan se på markedet, det er, der er ikke nogen, der gider at sælge de skotske højlandskvæg. Og så er der selvfølgelig en til salg. Men resten, det er bare sådan nogle, der er genereret af spillet. Der er ingen af dem, der har gode stats. Det må jeg jo sørge for at lave selv. Gud, en sort ged. Den skal vi have. Ej, det var en han. Ej, jeg tror, jeg har en anden god han. Jeg har købt en del, og så må jeg lige se på. Du er da også en god en. Og du er også en god en. Den er lidt bedre. Ja. Altså, nu køber jeg bare lidt forskelligt, og så sælger vi bare dem igen, som vi ikke skal bruge. Clefable, ikke noget indavl. Vi har nok høns i forvejen. Vi skal ikke også bruge indavl. Åh, nej. Men en ting, jeg også tænker, vi skal have styr på i dag, det er vores løver. Jeg har berettet om i sidste episode, at vi har lidt kaotisk med vores løver. Der er rigtig mange af dem. Og de indavler hele tiden. Jeg spurgte, om I synes, vi skulle lade være med at indavle, om vi bare skulle sørge for at have få løver og gode løver, eller om vi bare skulle fortsætte med indavl, fordi vi tjener nok flere penge på indavl. Men måske er det også bare lidt kaotisk og lidt kedeligt, og måske kunne vi godt sådan... Nu har vi gjort det her et stykke tid, så kunne vi måske have en periode, hvor vi bare sørger for at have få løver. Der var ikke så mange, der havde en holdning til det, men der var en, der skrev, at hun synes, jeg skulle lade være med at indavle. Det kan jeg egentlig godt sætte mig ind i. Så vi skal af med de fleste af vores løver her. Der er selvfølgelig mange af dem, der lige skal blive voksne igen. Altså, der er jo ingen, der siger, at vi ikke kan gøre det her igen en anden gang. Så kan det være, at vi bliver trætte af at kun have få løver, og vi ikke tjener penge nok. Og så kan det være, at vi begynder at lave indavl igen. Men lige nu så er der bare så mange løver, at jeg overgår ikke engang at navngive dem. Godt, vi har løverne hernede også. Ej, hvor mange har vi lige? Ej, der er sygt mange. Okay, jeg tror lige, vi gør sådan her. Vi vælger lige løven. Og så tager vi alle dem, der er voksne. De ligger nede i bunden. Okay, så der er tre, der er blevet gamle og infertile. Altså, de lokker jo også gæster til, så der er ikke noget problem i, at de er her, og vi får ikke penge for dem alligevel. Så dem kan vi bare lade ligge. Og så tror jeg faktisk måske, at vi køber en ny hund. Fordi jeg ved ikke, hvilken hund, der oprindeligt ikke er i familie med ham her. Er der overhovedet nogen af dem, der ikke er i familie med ham? Jeg tror, vi tager alle de andre hunder. Og sætter dem på handelscentret. Og så køber vi en ny hund til ham. Der var faktisk en anden voksen han også. Ja, det er ikke godt. Det skal vi ikke have. Og så resten, det er så babyer. Dem må vi lige vente, til de bliver voksne, ikke? Nu tager vi lige den her bunke og sætter dem på handelscentret. Så bliver der godt ryddet ud i dem i hvert fald. Og så sætter vi dem jo bare til salg. Og altså, de har da nogenlunde stats. Det er ikke fordi, de sådan er vildt dårlige alle sammen. Jeg tænker, at jeg bare banker dem godt op i pris. Jeg kan lige så godt bare prøve til at starte med, ikke? Altså, jeg så her den anden dag, eller jeg så det i dag, men jeg så, at på et tidspunkt... Bum, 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 jeg har fået 3.500 for en giraf.
Den er jo, altså, semi-gode stats, men ikke noget særligt. Fået 4.500 for en sibirisk tiger. Okay, den ligger også godt deroppe af. Men der var en, jeg blev sådan særlig overrasket over. Og vi tjener faktisk også rimelig gode penge på vores røde pandaer, fordi de har altid gode stats. Vores stribede stinkdyr, altså de plejer sådan at ligge omkring en... Altså, mellem 0 og 300. Og så har jeg bare sat den op til 1200 af en eller anden årsag næsten. Fordi jeg synes den havde så gode stats. Den hedder Gamle Ole. Og så har jeg fået... Ja, jeg har solgt den for det. Så nogle gange, så skal man altså bare prøve. Det er jo ikke, fordi man mister noget på det. Der går måske bare lidt længere tid, før man får nogle penge. Så kan man bare blive ved med at sætte den til salg. Nå, men lad os få sat alle de her løver til salg. Jamen altså, jeg har det for vildt over det her. Jeg er først lige blevet færdig med at sætte den til salg. Og jeg har allerede 47.000 bladpoint igen. Altså, det er da imponerende. Og der er flere løver, der er ved at blive voksne. Og jeg har fået en bøde for et skadet dyr, som er morgris. Morgris, hvad har du nu lavet? Er du faldet i mudderpølen? Og morfor er uden for... Åh, der er for mange dyr. Det er også forvirrende, fordi morfor er altså en han. Hvordan er det der med grisene? Op til en han og op til 4 hunder. Er det også et problem, når vi har så mange, ikke? Ja, ja. Så sætter vi her kanin og morfor væk. Og så har vi 1, 2, 3, 4 hunder. Det er jo glimrende. Og morgris, hun kommer måske lige en tur i karantænen. Ikke noget med at gå og være skadet, vel gud? Hun har fået sig en lille skræmme der. Men altså 450 kroner, eller hvad det var, vi fik som bøde, det er jo ingenting i forhold til, at vi har 3,6 millioner. Så det går jo nok. Men så blev vi da opmærksomme på det i hvert fald. Du har bare sagt det. Jeg glemte lige, at vi naturligvis skal have en ny hundløve til vores karibisk kalsit. Og det bliver hende her, hun er super god. Så lad os kalde hende for... Bjergkrystal. Det er et meget fint navn. Ej, jeg kan se inde i vores dyrlægeforskning, at vi har Campylobacteriose. Men vi har forsket den. Men hvem er det, der har den? Det har jeg altså ikke fået noget at vide om. Åh, her, det er gurlig gris. Ja, det er typisk gurlig gris. Det er typisk. Hvorfor har du campybacteriolose? Campylobacteriose? Ja, det var det sådan, det var, ikke? Ja, ja. Til karantænen med dig. Nå, men vi må hellere komme i gang med vores habitat. Og jeg tænker, det vil være synd ikke at lave sådan en kant her rundt om. Ligesom vi har gjort ved resten af habitaterne her. Der skal være lidt sammenhæng, ikke? Og vi burde faktisk også allerede gå i gang med at sætte det herover. Og lige sørge for, at det er sådan nogenlunde i samme højde som resten af græsset. Fordi jeg har sat det alt sammen ned i jorden. Så var lige plop den her. Ja, ja, ja. Det er et fint lille bed. Og ja, så skal vi have noget af det her hegn. Lad os gå ind og finde noget barriere. Og hvor stort skal det være? Altså, der skal jo være ret mange dyr i. Altså, jeg tror faktisk bare, vi lader det fylde hele vejen herover til og sådan... Ja. Ja. Lad os gøre det. I'm so beautiful without you. Now my skin glows and it shines like glue. I'm pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. Pretty without you. Så har vi sådan nogenlunde styr på omkredsen. Jeg har fundet sådan en stor lade på workshoppen. Nu har vi også en lade her. Jeg synes lige de her to, de passede nogenlunde sammen. Så der kan vi godt have mere end en. Og så kan gæsterne simpelthen gå igennem den her lade og komme ud på den anden side. Og så er vi jo altså, vi er helt over i et nyt område. Og jeg begynder at overveje, om vi snart skal have endnu en indgang til den her zoologiske have. Fordi lige nu er der ikke så spændende heromme, men...
Det kunne der måske blive. Vi har en lille ting her, som jeg synes, vi skulle have med. Der er en masse dekoration her på den her side af laden. Jeg synes, det er så fint. Det kunne godt lige blive rettet lidt til. Jamen, det er det, der er så forfærdeligt. Det er voldsomt, det her terræn, ikke? Så cirka der måske. Vi skal jo ikke have, at gedderne kan rende herop og så hoppe ud. Så vi må lige se, om det er noget, de kan. Om det er deciderede bjerggedder. Fordi jeg ved det faktisk ikke helt. Vi kunne også godt hæve terrænet lidt her. Sådan der. Så vi lige får pælene ned i jorden. Det bliver også lidt voldsomt. Jeg ved ikke engang, om dyrene kan gå op og ned af den her bakke. Jeg tror, køerne kan nok ikke. Kan de det? Er køer ikke sådan nogen, der ikke kan klare den mindste smule sådan niveauforskel? Jeg ved ikke helt. Det går i virkeligheden sådan ret højt for sig her. Måske jeg i virkeligheden skulle have sænket det her, i stedet for at hæve det her. Lad os lige se på det, når vi får vores dyr herind. Åh ja, de ligger her. Lad os starte med at kigge på vores geder her. Vi har kun én hund, så jeg har købt 4 af ham, og jeg må kun have én. Hvilken en er den bedste? Altså ham her, han er sort, så han er lidt sej, ikke? Så er der ham der, og han ser bedre ud. Statsmæssigt i hvert fald. Og ham her, ham sælger vi nok bare igen. Jeg kan ikke huske, at jeg har købt ham for, så jeg sætter ham bare til herop. Jeg har ikke købt ham i noget i nærheden af det der, men fair nok. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal have... om jeg skal have den gode, eller om jeg skal have den sorte. Jeg tror altså helst, jeg vil have den sorte, fordi jeg tror, folk er villige til at betale mere for dem, fordi dem er der vist ikke så mange af. Men måske jeg lige beholder den anden på i handelscenteret i et stykke tid. Så lad os lige få sat gedderne ind. Og ham her, ham sælger vi bare. Så har vi vores får. Okay, der har vi faktisk en guld af hver. Men er det stadig de bedste? Ja, det er det nok. Jamen, så lad os tage dem, og vi tager kun en af hver. Jeg tror faktisk godt, de må være helt ned til en, alle sammen. Jeg kan ikke helt huske det. Men ellers, altså, hvis de får få, så laver de bare nogle babyer, så har vi flere, ikke? Og så skal vi have vores skotske højlandskvæg. Ja, der er vi ikke nogen gode. Skal vi lige tjekke, om der er nogen bedre? Nu er der jo gået noget tid siden sidst. Ej, der er stadig kun tis på markedet, altså. Okay, en han. Ej, hvor er det dårligt. Så tror jeg, at... Altså, nu hvor han også er rimelig dårlig immunitet, så... Jeg tror, at det bliver den med lidt bedre immunitet. Så tager vi de to og sætter herind også. Så lad os skynde os at få dem på plads. Ej, det bliver spændende. Et habitat med 3 forskellige slags dyr. Så kom der lige en ged, og det er vores han, kan jeg se. Baptist. Vi skal lige have sat den i arbejdszonen, for ellers så brokker spillet sig altså. Børnesov, så lad os lige sætte det her habitat med ind. Ikke den der. Væk med den. I guess, den kunne også godt komme med over i den arbejdszone. Det er sikkert fint. Okay, du er en flot ged jo. Mega flot ged. Jeg venter lige til, vi har resten også. Nå nej, jeg skal lige tjekke, om han kan løbe ud derovre. Det vil være ret irriterende. Ja, det kan han godt. Nej, hvor? Altså, kan han både der, eller er det kun fordi, han kan komme ud her? Vi skal nok have lukket lidt af her. Jeg har faktisk lige fundet sådan noget hegn her på workshoppen. Jeg tænker, at det kunne være meget fint lige at have som en afgrænsning. Og vi bare lige sætter det lige dobbelt her, ikke? Lidt højere. Jeg kan ikke have nogen flygtende geder her. Flygtende geder. Så lad os lige se den igen. Okay. Der er stadig noget herover. Det er fordi, han kan komme derop. Stå lige stille en halv, ikke? Eller en hel. Bare stå stille, er det, jeg prøver at sige. Han kan måske også hoppe ud her. Måske vi skal have hegnet lidt højere herover. Nogle gange her, geder, så bliver en strøm knust. Man kan ikke gøre noget ved det. Eva, jeg tror, jeg hæver simpelthen det der hegn hele vejen rundt. Hvad er dit hoppekrav? Altså, det er kun 1,25. Den er 1,30. Men det må være fordi, at indeni, at det er sådan lidt højere der. Så herover til cirka. Og herover til. Der hæver vi den lige lidt. Vi skal ikke have nogen flygtende geder. Så lad os se. Du kan ikke flygte? Nej? Okay, jamen det er bare fint med mig. Og hvad med konen her? Nej. Får vi snart nogen får? Okay, gæsterne er allerede begyndt at gå herind. Og det var en ged mere. Foråret så. Der er et får. Du kan heller ikke flygte nogen steder. Super, så er vi jo bare klar. Nå, men nu skal vi jo begynde at lave det her habitat til 3 forskellige dyrs behov. Det er jeg lidt bekymret for. Om de kommer til at ville have de samme ting. Vi har alt for meget langt græs, så lad os lige gøre noget ved det. Der starter vi simpelthen bare lige med lige at lave den her ud over det hele. Så er der i hvert fald ikke for meget græs. Eller for meget langt græs. De vil også gerne have klippe, så lad os gøre det der, hvor der er buler. Eller bakker, som man også kalder det, når de ikke sidder i hovedet. Sådan der. Jamen, så er der faktisk styr på terrænet for gederne. Altså, er køerne bare sådan enige med, hvordan det ser ud, eller hvad? Ja, det er fint med dem.
De har ikke tænkt sig at blive uvenner over det her. Okay, nej. Fårene har brug for mindre klippe. Så duer det jo ikke. Så kan de jo ikke bo sammen, hvis de har forskellige behov. Så skal de jo ikke skrive at... Men stop lige en halv. Har jeg dummet mig? Fordi jeg kiggede jo på køerne, ikke? Jeg kiggede på køerne. Jeg gjorde faktisk den her. Og så kiggede jeg. De vil gerne bo sammen med gederne. De vil gerne bo sammen med fårene. Men hvad hvis jeg klikker på fårene? Okay, jeg blev lige bange et øjeblik. Fordi jeg troede lige, de ikke ville bo sammen med gederne. Altså, vi kunne også godt have puttet alpaka ind. Eller kunne vi? Nej, fordi køerne vil ikke gå sammen med alpakaerne. Nu har vi gjort det, som vi har gjort det. Og fårene vil kun gå sammen med æslerne. Eller æslerne vil kun gå sammen med fårene. Det er også forvirrende, det her, ikke? Hvad jeg ved, det er, at vi må have lidt mindre klippe. Jeg tror, jeg tager fat i en ged. Og så lige ser, hvor lidt kan vi slippe afsted med at give dig af klippe. Fordi jeg tror, måske der er et lille overlap, hvor det er godt for dem begge to. Vi kan lige så godt bare give dem noget mere jord. Åh nej, for der skal ikke være jord der, hvor der er klippe. Så skulle det være her i hvert fald. Okay, lige akkurat her til 10%. Så lad os lige se, hvordan fårene har det med det. Altså, det er lidt spændende det her, ikke? Fårene er også tilfredse. Køerne, de er bare møg ligeglade. Og vi har hårdt ly nok. Både til køerne og også til de andre, går jeg ud fra. Ja, ja. Vi har meget mere plads, end vi har behov for. Men det synes, altså, jeg synes, det var for småt før, selvom der også stod flere tusind der. Så det er altså bare sådan, det er. Så er vi der med planterne. Gederne vil have så meget. Køerne vil virkelig ikke have særlig meget, så det er nok dem, vi skal gå efter. Ja, det er køerne. Til gengæld, så tror jeg, de spiser nærmest hvad som helst af planter. Eller de spiser dem ikke, men de er ligeglade med, hvad der er inde i deres habitat af planter. Og det tror jeg også bare, fordi det er sådan nogle dyr, som bare er blevet importeret til hele verden. Eller hvad man skal sige. Selvom de hedder skotske højlandskvæg. De kan tage lidt af hvert. Ej, et bregnetræ. Hvad er du for en? Du er da egentlig et ret flot træ. Lad os tage nogle af dem. Sæt der en der. Og der er flere slags endda. Man skal faktisk på med for mange træer, når vi har at gøre med et dyr, som ikke vil have særlig mange planter. Men jeg kan godt lide de træer. Jeg synes, det bliver pænt. Og hvis vi løber tør for plantebehov, eller hvad man siger, hvis der ikke må være flere planter, så sætter vi bare en masse sten. Ej, sådan en lille egetræstikling, den kan da ikke fylde særlig meget på plantebudgettet. Den er da sød. Ej, det her, det er da også et flot træ. Jeg vil have de træer. Jeg synes, de er så flotte. Altså, hvad kan jeg bruge en hel masse små planter til? Det kan jeg ikke bruge til en hyldefis. Jeg vil have de store. Og så kan vi sætte nogle kornvalmuer. Og noget... de der hortensia der. Eller er det overhovedet hortensia? Dem der med lilla blomster. De er så flotte. Dem har vi herinde hos hønsene. Ja, ja, det er hortensia. Sådan ser min hortensia-busk overhovedet ikke ud. Det er noget med nogle sørgelige nogen i forhold til dem her. Altså, jeg vil ikke engang kalde dem buske. Det er... Hov, jeg har glemt at kigge. Ej, har vi for mange planter? Nej, det er stadig godt. Det er stadig godt, du. Men måske vi har nok hortensia nu. Ej, sådan nogle gule træer her også. Jeg bliver ved med at lukke den der. Jeg skal se, hvor mange planter også kan vi have. Jeg synes faktisk, det er pænt med alle de træer her. Det er måske bare et træhabitat. Og så sætter vi lige nogle sten ind. Det bliver nogle tempererede nogen, tænker jeg. Ikke fordi vores dyr er så glade for sten, tror jeg. De kan ikke rigtig kravle på dem, udover gederne. De er til gengæld også, altså de er lidt sådan nogle bjerggeder, ikke? Jeg havde faktisk også en idé om, at jeg synes faktisk, det her habitat er sådan lidt grimt rundt i kanten. Så måske man skulle putte noget sten rundt om. Altså, man kan jo, altså vi har så meget plads, at jeg kan jo vitterligt bare lave en væg af det her. Det tror jeg faktisk gerne, jeg vil. Fordi det er meget pænere, end at have sådan et decideret hegn. Det ser bare så nybegynderagtigt ud, synes jeg. Og det kunne jeg godt tænke mig at undgå noget mere. Det er bare ofte rigtig tidskrævende at lave andre slags hegn, end dem, som ligesom følger med. Så nu har vi en stenvæg, og jeg har fyldt nogle blå blomster ind også, og så har vi faktisk lige nøjagtigt de planter, vi må have. Der er for varmt i habitatet til gengæld, så det skal vi have gjort noget ved. Tager vi lige et par nedkølere og sætter dem her. Det er jo selvfølgelig fair nok, at man ikke lige kan klare 42 graders varme. Det kan jeg heller ikke. Jeg glemmer det altid, at det der med, at jeg skal lige sætte temperaturen på den første. Og så kan jeg kopiere den og sætte den de andre steder. Jeg dummer mig altid. Gør det hver gang. Jeg skal jo ikke, altså, vi skal ikke have 0 grader herinde, vel? Der skal jo ikke være sne og sådan noget. Sådan lige en 20-25 grader, det er fint. Altså, jeg har fået sat dem under jorden, så jeg kan faktisk ikke rigtig finde dem. Dem alle sammen. Kan vide, om de kommer til at have det for koldt. Eller gæsterne gør. Hvis vi ser nogle gæster, der fryser, så er der nok en løbsk nedkøler i nærheden. Der fandt vi en der. Nu er der problemer med de sandkatte igen. Væk med alle, der ikke hedder Jasmin og Aladdin.
Vent, hvorfor kan folk egentlig gå herind? Vi har ikke noget håndsprit. Og så klikkede jeg på en af gæsterne, og så står der, hvorfor er der ikke nok hygiejnestationer i Gris? Nå, de kan ikke bruge den inden de går derind. Ej, men der er stadig nogen inde i Gris, ikke? Men til gengæld er der ikke nogen i Ko, og det er alt det andet der. Jeg ved ikke, hvor mange de vil have af dem. De skal vist bare have. Jeg så lige en gæst, der stod heroppe. Ham der, han stod heroppe på de sten. Og så tænkte jeg, hvis han kan stå deroppe, så kan de der geder den egentlig nok også hoppe ud over. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke har gjort det endnu. Hvorfor kan du ikke flygte der? Altså, er det fordi, du ikke kan gå ind i de her græsting? Så synes jeg heller ikke, det giver mening. Nå, det kan han åbenbart ikke. Fint med mig, så. Det regner sygt meget lige nu. Hvilket er ret irriterende, men vi har låst op for noget mere forbedring til vores høns. Vi har nemlig forsket lidt i dem i mellemtiden. Så hvad er det egentlig for nogle ting, vi har låst op for? Hvad havde vi ikke i forvejen? Altså, jeg føler det. Den der havde vi da i hvert fald i forvejen. Er der overhovedet noget, vi har låst op for? En langsom foderautomat kan vi sætte der. Den her har vi i hvert fald. Den her har vi også. Ja, jeg ved ikke. Boblemaskinen måske? Ja, ja. Lad os bare sætte det. De mangler sikkert også noget. Åh, vi har for mange hanner. Og der er faktisk heller ikke hårdt ly nok til at dække dem alle sammen. Vi har fået for mange høns, du. Jamen altså, vi skal alligevel af med vores hanner, og jeg tænker ikke, det er så spændende endda, så den ordner jeg bare. Men jeg må sige, jeg har det virkelig stramt med at skulle bare putte den på handelscentret, når jeg nu selv har navngivet dem. Nå, men det kunne være, at vi skulle kigge lidt på vores dyr nu her. Gud, de er utrolig små, de kører her. Nej, det er løgn. Så altså, den er halvt så stor, som sådan en ko er i virkeligheden. Det tror jeg ikke på, det der. Der er ikke nogen køer, der er så små, medmindre det er baby, og den her, den er voksen. Nej, vi har et får, der forventer afkom. Ja, det er ikke dig. Det er selvfølgelig dig uden hornene. Ej, hvor dejligt. Se, de har de her sjove krøllede horn. De er virkelig fine. Nå, vi skal have noget foderforbedring og sådan noget, som ikke er til hønsene. Lad os starte med alpin ged. De vil gerne have fugleskræmselfodermaskinen. Det skal vi have. Den er sjov. Den har ikke så mange dyr, der vil have. Og sådan en der. Et træ, man kan krasse sig på. Jeg kan så godt lide, når dyrene gerne vil have dem her, fordi så kan vi putte ekstra planter ind, eller det vil sige ekstra træer, uden at det rent faktisk tæller ned på dækningen. Eller tæller op. Så har vi bare lidt forskelligt til dem, og det kan også godt være, at det er de samme ting, som de andre dyr gerne vil have. Har vi nok på gederne her? Ja, ja. De har det dejligt. Så skal vi have fårene. Jamen, det er jo faktisk de samme ting, så det må de jo også være tilfredse med. Og så skal vi have kvæget. Der er lidt nye ting her. Jamen, lad os have lidt nye ting, så. Ja, det var nok det, jeg havde lyst til at sætte. Og resten er sådan næsten det samme. Lad os lige klikke på koen. Hvor er koen? Vi klikker også lige på fåret. Den er også tilfreds. Og koen er også tilfreds. Jamen, altså, så mangler vi jo bare noget donationskasseværk og noget uddannelse. Og måske nogle skraldespande derinde, fordi gæsterne har det med at smide affald ind i habitaterne, og det kan vi ikke lide. Vi kunne også godt gøre det lidt hyggeligere for dyrene herinde. Måske lige give dem noget soveplads eller noget. Og lige lidt forskellige bunker her. Sådan, så kan de sove der. Også her, der kan de jo også godt sove. Sådan der. Foder og vand har vi faktisk ikke til dem. Jeg har ikke lige tænkt over at putte en sø i. Lad os bare gøre sådan der, sætte sådan en der. Og en måske herinde. Og en herover, så har vi lige nogle vandrør. Stort fodertro. Jeg ved ikke, om vi skal have tre forskellige fodertro. Sætter en der. Sætter en her. Og så måske en over på den anden side. Nej, der er buet eller bakket. Det gider vi ikke. Og så sætter vi den sidste der. Jeg glemmer altid mit eget princip med, at jeg skal sætte donationskasserne som noget af det første. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke får det gjort. Ej, se, så er der haveredskaber herinde. Hvor fint. Eller ikke haveredskaber, men sådan muudredskaber. Så skal vi have noget belæring, eller hvad vi kalder det. Jeg tror faktisk, vi skal have et dyresamtalepunkt. Skal vi holde sådan en samtale inden hos dyrene? Eller er det helt galt? Jeg tror, jeg prøver. Så har vi bare lige tre forskellige, fordi ja, der er ingen tildelte arter. Jamen, så har vi geden der. Vi har kvæget der. Og vi har fåret her. De skal nok ikke være i samme måned. Så vi har måske en i februar, og en i juni, og en i november. Der er ikke tildelt nogen træner. Hvad mener du? Så sætter vi lige tre, der har dedikeret deres liv til kun det. En og to. Og det er fordi, vi ikke har sat dem ind i arbejdszonen, der hedder børneso endnu. Jamen, det er der, I arbejder for det første. Nej, for det første, vi sætter lige dem der ind i arbejdszonen. Sådan der. Så er de en del af det. Og så fortæller jeg lige jer, at I arbejder så her i børneso, ikke?
Det hun gør klar til en samtale her med koen. Det er godt. Jeg håber, der er nogen, der gider at se det. Jeg håber ikke, dyrene bliver stresset af det. Det tror jeg ikke, de gør. Lad os sætte sådan en der. Ja, vi sætter dem faktisk bare herinde, fordi jeg tænker, det er pænest at have dem der. Ej, der er ikke noget strøm. Det sørger vi for. Det gør vi. Undskyld mig, hvad foregår der? Hvordan er Tirkarmel undsluppet? Tirkarmel har boet derinde i... Tirkarmel, hvor længe har du boet? Det kan jeg ikke se nu jo. Jeg har ikke ændret på noget som helst. 29,9 år, Tirkarmel, har du boet der? Uden at hoppe ud? Og nu flygter alle gæsterne, fordi du åbenbart er super farlig. Hvordan... Hvad? Har Tirkarmel fået superkræfter på sine gamle dage? Der står ikke her, at han kan flygte. Måske er det bare sådan, fordi de har slåsset. Fordi de måske var to hanner. Ja, sulten, skadet og udenforstående. Og så er han måske bare fløjet ud over. Han har sparket ham ud over. Det er da... Altså... Så har man da slået alfahanden ned, kan man da sige. Nej, Christoffer er død. Og så skal vi da have en ny til Anna. Men så kan det til gengæld være, at Anna også snart dør. Nå, hov. Anna er også død. Det havde jeg bare ikke lige opdaget, for jeg har først lige sat de der notifikationer til. Ja, det er også uheldigt. Så er de ikke nogen forældre, alle dem her. Så må vi lige vente på, at de bliver voksne, og så finder vi en hand til en af dem, ikke? Men jeg tror faktisk lige, at noget af det sidste, vi skal for i dag, det er at se, at vi skal have en lille forbaby. Og så håber jeg, at vi også snart får en gedebaby. Det gør vi til oktober. Er det dig, der har fået en baby? Det har du gjort. Den er der. Stå lige stille, lille ven. Prøv lige at se sådan en lille en der. Ej, hvor er den nuttet. Men vi skal selvfølgelig have nogle navne til de her dyr. Vi skal bruge tre forskellige temaer. Nu havde vi Pokémon'er til hønsene. Der må ikke være så mange af de her dyr, som der må være høns. Så måske ikke nogen temaer med lige så meget kød på. Men tre forskellige temaer, kan I klare det? Skriv din bedste navneforslag som kommentar. Og så håber jeg ellers, du har lyst til at se med i næste episode. Jeg synes stadig, det her det er mega fedt. Og det håber jeg selvfølgelig også, at du synes. Men du skal have tusind tak, fordi du har set med. Ha' en mega dejlig dag. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!